var danskene det lykkeligste folket I verden, men nå har nordmennene overtatt den plasseringen. Nå vil jeg gå inn på den danske ambassaden I London for å høre hva kollegene mine har å si til Norges nye posisjon. Du sitter jo også I skam. Jamen ja, nå ja, men det jo sådan, ja, det gør jeg også. Det var min... Men har du hørt at nordmennene har tatt vårt plass som det lykkeligste landet I verden? Jamen det har jeg hørt, det jo fantastisk for dem. Altså nu jeg jo har selv boet I Norge I 3 år, just det fantastisk land. Så tillykke til Norge, og jeg på det norske vand og det hele, så det fantastisk. Tillykke med dem. At Norge har overtatt vårt plass som det lykkeligste folket I verden. Ja, for kan jeg lige se. Det ikke være rigtigt. Hvad har du at sige til det? Det en skam. Det godt at se, at de også på det her område kan komme godt efter Danmark. Nu har vi I rigtig mange år haft det bedste herrelandshold I håndbold. Der Norge også kommet foran nu, det godt at se. Ja, og på NATO-dagsordenen, der havde vi jo en dygtig generalsekretær, der var dansker. Der kom også en god nordmand bagefter. Jeg siger tillykke til Norge. Det godt at se, at de også på det her område kan komme godt efter Danmark. Det jo ganske tydeligt, at selvom danskene de har mistet førstepladsen, så de ganske glade for nordmænd. Kan du ikke holde mikrofonen her? Så derfor vil jeg og resten af mine kolleger på den danske ambassade ønske alle nordmænd stort tillykke med jeres nye titel som verdens lykkeligste folk.